en dom, så jeg er nødt til at få en høj uddannelse, så jeg kan få en høj løn, når jeg kommer ud, så jeg har råd til at betale den. Nikolaj er 27 år uddannet cykelmekaniker. Han sidder inde for mord. Dommen lød på 12 år. Han afsoner knap de 4. Hvorfor tog han et andet menneskes liv? Men han har været træls igennem en længere periode, så blev jeg sgu træt af ham. Så stod jeg lige pludselig med et lat gevær i hånden, og han sad og var irriterende, så kom jeg sgu til at skyde ham. Så. Var du under narkopåvirkning, eller? Nej. Altså, jeg røg en enkelt joint på det tidspunkt. På derværende tidspunkt, der røg jeg meget sjældent, så det var ikke sådan. Var det en kammerat? Ja, det ved jeg ikke, altså. Vi kendte ham jo, og jeg har kendt ham i 1,5-2 år. Så sådan en rimelig kammerat var vi der. Vi drak der rimelig tit sammen, så. Hvad han så lavet af fejl i dine øjne? Jamen, altså det... Kan ikke lide at tale dårligt om de døde. Han så fortjent at dø, synes du? Det var måske lige grov nok.